Okay? Ja, men ikke nu. Først når han siger til. Var der ikke en accuracy test? Jo. Jo, det er det, vi laver. Jo. Okay, er I klar? Skal jeg også teste? Okay, hvis I gider alle sammen at række den blå klistermærke over hovedet. Yes. Eller stykke pap, undskyld. Okay, det var fint. Okay, jeg nåede ikke mere. Han er sikkert med, at der er 27, og jeg er 26 var det. Er det godt? Det er bare fordi, jeg skal se, hvor hurtigt jeg kunne tælle i forhold til, at du kunne. Vi tager den lige en gang mere, hvis I alle sammen gider at række den over hovedet. I prøver at snyde mig. 25 den her gang. Okay, ja, jeg ved ikke så langt. Ja. Det kunne være lidt af Stena, der gider holde den. Fordi det er svært at trykke. Jeg prøver lige. 25 den her gang. Okay. Sørg for, at de alle sammen er med inde i billedet. Okay, hvis I alle sammen gider række den alle sammen op en gang til. Så du skal sørge for, at de alle sammen er i billedet. Ja, det er lidt svært. Lidt længere op. Ja, op. Der. 26. Okay, det er okay, ja. Ja. Så nu skal vi så til at prøve det, hvor vi stiller et spørgsmål, og så skal kun dem, der har lyst, tage den op, og resten, I skal bare lade den blive med. Ja. Ja, nej. Så hvis vi spørger om et eller andet random spørgsmål, og så bestemmer I selv, om vi vil sige ja eller nej. Ja. Okay. Ja betyder, når du har den oppe, så er det ja første gang, og så anden gang, så betyder det nej, hvis du har den oppe. Okay? Hvis... Det er 2 gange, vi gør det. Okay, 2 gange samme spørgsmål. 2 gange samme spørgsmål. Første gang er det ja, anden gang er det nej. Er I med? Okay, hvis I kan lide remoulade, så rækker jeg hånden op nu. Remoulade? Remoulade, hvis I kan lide remoulade, så rækker jeg hånden op nu. 24. 24 har du skrevet noget? Remoulade 24. Okay, hvis I ikke kan lide remoulade, så rækker jeg hånden op nu. What? Er der ikke nogen, der ikke kan lide remoulade? Hvad sker der? Okay, jeg må få et andet spørgsmål. Ja, et nyt spørgsmål. Ja, jeg kan godt. Nej, det er okay. Hvis I ser YouTube mere end en gang om dagen, så rækker jeg hånden op. Så skal jeg... Ja, så... En gang. Ja, en gang, det var 6 timer straight. Og en til sove. Altså, sætter man musik på. Der er mange måder at gøre det på. Okay. Ja, men der er lige sket nogle tekniske... Den crasher, ja. Okay, vi prøver lige en gang til. It's Windows. It can't open. Jeg tror, det er lige nu. Okay, ja. Ræk jeres hånd op, hvis I har en bror. Hvis I har en bror, så ræk jeres hånd op. Okay, hvis I ikke har en bror, så ræk jeres hånd op. Hvis vi ikke har en bror, ikke? Ja. 6,9 på den første, og så... 13, okay. 13 på den anden, 14 på den første. Okay. Nå, du skal 13 og 14 eller? Okay, en sidste en. Jeg vil lave en sidste en. Hvis I har familie i Jylland, så rækker jeg sådan op. Jeg vil ikke omtale på sådan. Hvis I ikke har familie i Jylland, så rækker jeg sådan op. Hvis I ikke har... Hvis I ikke har, ja, 13. Okay. Fint, og vi har ikke mere til dem. Har vi det? Surveys, ja. I får lige nogle hurtige surveys. Og i cookies også. Var det 13? 13, ja. Det var virkelig svært. Jeg kunne også lige blive overhovedet, fordi det er lige overhovedet. Det er virkelig bare user-friendly. Dejligt tak for det. Har jeg overvejet, hvis en havde en virkelig blå t-shirt på? Ja, og jeres jeans, den vil også tage med. Hvad? Ja, jeansbukserne på første række, den vil også tage med. Så det er sådan lidt et problem. Men det kan fikses, så det skal I ikke tænke over. Godt system. Fuldstændig genialt. Ja, ja. Det er lige pludselig en helt ny mening at være i blå. Okay. Fedt.
Og skal vi egentlig teste, hvor mange der kunne? Hvad? Har vi ikke gjort det? Nej, hvor mange? Altså, stresstest. Har vi ikke gjort stresstest endnu? Nej. Det var kun, hvor mange vi havde. Så vi skal give dem dobbelt for at se, hvor mange vi kan. Ja, okay. For at virkelig at stresse det så meget, som det overhovedet kan. Okay. Fordi hvis vi ved, de er 28, ikke? Ja. Var det ikke 28? Var det 28? Har I talt, hvor mange der? Okay. Kan du ikke inden the threshold, så er det perfekt. Vi skal lige være opmærksom på, at der er et spørgsmål, der spørger om noget om kapacitet. Jeg tror måske er vigtigt, at vi skal tage det. Ja, hvis man er over 100. Done. Vi skal ikke op sådan her. Hvad? Done. Recording er done. Ja, skal vi ikke stresstesten op? Jo, test. Skal vi Bare tage skal jeg skrive, hvad du har spurgt om? Hvad? Nej, Eller er det lige meget? Det er en udfordring, altså. Nej, det er lige meget. Du ser, hvad der var yes, no questions. Der var cookies, det hæver Og sådan man kan godt høre det, hvis det skulle være. Nå, den opdager også nu. Ja.